En wie klaar zijn feste kennen? Ja! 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 Is daar een mens op een zetje nog maar eens? Wil je het zo in boel? Yeah.
Simon. Tak skal I have. Vi skal høre, vi må få lov. Hvis din far get out of war, tager du så lidt en mark i skoven. Og din mor, hun skal hjælpe jer, hvis så kan du fulde sammen for år. Skulle du bare ikke have spurgt, vil ikke sige nej, nej.
Oh,
Jeff from the Super Fan. Det er historisk dag i dag på Frederiksdagen. Det har aldrig været så fedt at være her. Spiller nummer, der er lidt for meget. Det handler om en, der selv har skrevet. Så er den selv, han hedder Stupid Man. Thank you.
tro på mine løgner. Og en sandsynligvis drøm, drømning over livet skal på det var god. Så jeg er helt ind i dine øjne og forsvandt i det svimlende styr, hvor bunden endnu ikke er nået. Og jo, jeg vandt ved dig netter i din lille grønne stue og rummer i vandet, det var altid du vil nå mod yeah. Og under livet og skår
Kingsfjern i aften, som vi har taget Bamse med. Og det er ikke ham fra fjernsynet. Han tror jeg ikke. Vi spiller nummeret, vil du danse med mig? Håber det bliver helt, så vi kommer ud på alle gymnasierne. Take a minute.
Nu er det jo sådan, at vi er lærer her i aften,
Og vi skal have en sang, der hedder Klasselærer. Jeg har ikke lavet så mange sange til lærer, men her er en. Den tager vi nu. Bye.
lidt og please hvad de laster. Jeg mødte, jeg har fået nok. Sæt mig i her, hun sagde farvel her, klasse. Nummer, som mange af jer kender fra lejerskoler. Når vi sidder der ved lejerbålet på lejerskolen, så kommer den her. Oh,
i et kvarters pause, så vi lige kan nå at komme op og få lidt luft, og lige kan få noget at lave.